Ja, den her vogn er konstrueret med en stålplade i bunden. Den her, den er købt i Bauhaus for et par 50 kroner, noget af den stil. Den er cirka 3 mm og skåret ud, så den passer på en vogn for den rullende landevej. Kameraet, det er sådan et cube-kamera. Det er magnetisk her, så det kan jeg umiddelbart sætte fast på drejeskiven. Sådan. Og så er det helt konstrueret, så det kan være på en vogn for den rullende landevej. Sådan der. Tandhjulene købt på nettet hos Konrad. Det er for 20 kroner. En servo, en ESU-servo. Jeg har købt en af de bedre der, som med metalgear til cirka 100 kroner. Og så er der selve computeren her. Det er en Arduino-klon med wifi. Og så en Note MCU. Den koster vel på nettet cirka 50 kroner, eller det samme som en fadøl. Så er der et lille afbryder her, så vi kan tænde for strømmen fra batteriet. Sådan der. Så er der poweret op på vores Arduino. Til styrekameraet har jeg lavet en lille app i et system, der hedder Blinke. Det er meget, meget enkelt. Man skal ikke programmere særlig meget. Jeg har lavet en knap, så den kan køre til venstre, køre lige ud, eller køre til højre. Man kan også køre trådløst her. Programmet er gratis, så det er bare om at få det downloadet og komme i gang.